Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Viking. Her er vi fat i en super smart konjesko, lavet i blå med hvide og gule detaljer på. Den er lavet med en snørelukning her, hvor man bare bruger den her anoraklukning, man åbner frem og tilbage, så den er nem lige at komme på. Har et rigtig godt hold på foden, lukker godt til og god fast hælkamp. Aftagelige indlægssåler, stødabsorberende såler, som er lette og bløde. Der er sat gummi på, hvis det er gule, man ser her, som lige er de steder, hvor du bliver slidt mest, og ellers er det et letvægtsmateriale, de hvide er lavet i. Et lille plus til den her sko er, at den kan vaskes 30 grader skoen program. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig, eller kig forbi.